Hej og velkommen til en ny video team. Jeg var dyr her. Jamen sig hej til Liam. Liam, tal! Bodil, jeg svinger ham ikke til at være her. Jeg har ikke en pistol op til hans hoved. Tal nu! Jo, han har hjælp. Nej! Tal nu! Jeg taler med sit bil. Sig hej! Hej! Tak! Hvad for et spil hader du allermest? Din pakke tycoon. Jeg har nemlig ikke tvinget ham til at spille det her. Og nu skal vi over se hans park, for jeg har i hvert fald ikke tvinget ham til at spille et par gange, så at han får en park. Jo, han har. Nej, jeg har ej. Jo. Ved jeg sværger Gud med. Han tror mig. Nej, jeg gør ej. Altså, hvor pis. Ja, det er en decent park, du har faktisk. Hvornår fanden dealen? Byggede du den der? Nå, den var jeg med til at hjælpe dig. Her. Ja, der er mange af det samme. Ja. Er du levende? Ja. Du kigger ret meget bare rundt, mand. Ja. Sådan. Jeg synes slet heller ikke, fordi jeg er i gang med at lukke op etage, så jeg kan gennemføre en ting i hovedet. Ja, der tror jeg på, at du er i gang med. Hold op, mand. Det er da en sindssyg park, det der derovre. Ej, hvor flot nat jeg er. Sådan ikke noget nat. Ej, kom nu. Kom her. Ja. Det er bare det her spil her, mand, der driller mig. Ja. Det er da godt pyntet, den der. Men det er bare... Okay. Stadig kinda bare en money farm.